Mad? Det er dejligt, du kører med i vores vildkammer. Vil du lige passe på tasken? Ja. Bygger I, Malle? Vi er lige på færgen, ikke? Hvad bygger I? Er det ikke meget sjovt, at der er legeplads på færgen, Malle? Ej, det er flot vejr derude. Hvad bygger du, Sofia? Så bliver der rigtig bygget, hva'? Ja, ja. Det er meget sjovt, du ser os 2 dage i træk, så. Så har du set os 2 dage i træk. Det er meget sjovt. Jeg tror, at de to holdt den der is. Jeg tror, det var mig, der stod den der baggrund. Det kan godt være. Jeg kan huske, at jeg kiggede ind til. Det var bare til det der baggrund. Ja, det kan sagtens passe. Vi synes bare, det er sødt, du ser vores video. Det er der jo rigtig mange, der gør. Der er rigtig mange, der er kommet over til os og sagt hej på Bornholm. Så det var meget sjovt. Hold da op. Skal jeg lige beskå, at det falder ned i hovedet på nogen? Ja. Tak, ja. Vi laver også mange videoer. Hold op, hvor sjovt. Jeg er som sagt lige her på færgen, hvor vi er på vej hjem. Vi er på vej til Sverige, og så skal vi så køre fra Sverige og hjem. Så vi skal lige sejle en lille times tid. Så. Er du i gang med at filme en video? Ja. Så den kommer på lige om lidt, så kan du se den. Ej, hvad er det altså fint, det bygger. Kan du så også trykke på pause? Ja, det kan jeg også. Det kan jeg også godt. Så kan jeg klippe det sammen, hvis jeg vil, ikke? Hov, Malle. Jeg laver billederne. Jeg kan aldrig nogensinde finde rundt. Jeg har aldrig finde rundt i den afslutning. Amalia, Sofia? Amalia er lidt større. Ja. Ikke Amalia? Ja, jeg kan ikke finde rundt i navnet. De ligner også hinanden lidt, synes du ikke? Jo. Hvis man står deroppe og kigger ned i vandet, så ligner det med 250 km/t. Og hvis man står på dækket, når man sejler? Ja, hvis man står der på luften deroppe. Ja? Så ligner det med, det er gode 250 km. Ja. Ej, hvad er det så flot bygget. Du er god til at samle, hva' Sofia? Jeg bygger væbberne. Til at travle, Thomas. Vi skal også lige ind i supermarkedet på et tidspunkt. Jeg lover Sofie en lille ting. Jeg har aldrig troet, at jeg skulle finde jer. Troede du ikke? Nej. Nå. Og så har du mødt os flere dage i træk, for jeg så dig også inde i butikken. Ja. I går i Gudhjem. Ja. Hvor er det pudset. Ja. Jeg tænkte også lidt, at I skulle med den her færge. Det var altså godt. Godt klaret, du lige kunne se os igen. Det er meget sjovt. Ja, vi går også ind om lidt, ikke? Nu lader vi dem lige bygge færdigt. Ja. Sofia. Jeg tror altså kun, det var noget for små børn, men jeg tror, at Maja og Sofia, de synes, det er meget sjovt. Hvor gammel er det, de er? 6 og 8 år. Men jeg er 9. Er du 9 år? Ja. Er Maja og Sofia, kan jeg lige sige hej, hej? Til nu. Og vi er på vej. Nu er vi på vej hjem, ikke? Og vi skulle lige shoppe lidt. Du kan desværre købe noget. Hvad kunne I godt tænke jer? Skulle I vælge én ting, Sofia? Nej, hvad er sådan nogle
Vil du gerne have sådan et? Der er ikke så der er ny derovre, der er fat. Nå, okay. Der er også en gris. Nå, der er et. Hvad kunne I godt tænke jer? Men får du brugt rygsækken, Sofia? Det er også det. Får du brugt det? Okay. Der er slik indeni. Men jeg vil have dinosaurer. Må jeg se den? Ej, den er da også sød. Jeg vil have aben. Fordi jeg elsker aber. Det er da også sødt. Hårdskød. Og hvad med dig, Thomas? Har du fundet noget? Hvad var det, du skulle kigge efter? Okay. Ja. Hvad er det der op, hvor der står smiley, Thomas? Nå, dem kender vi godt. Det er ikke, fordi der er noget specielt der. Prøv at se, der er sådan noget frostslik, Holly godt kan lide. Behøver ikke at trykke den der. Spændende. Hvor er der en burgermad, kan jeg smelle? Den er altså sjov. Så har I fundet noget, hvad I skulle have? Det er super. Hvad med dig, skat? Du skulle ikke have noget. Vi går lige med far. Skulle du ikke have solbriller, Thomas? Nå, hvad siger du? Vil du holde mig i hånden? Er du lidt generet? Nej. Du snakkede nemlig bare med nogle solbriller. Ja, det gjorde jeg også godt. Se, der er flere aber der. Rygsæk. Det er dem, der er med, Sofia valgt. Nå ja, det er Er der slik i? Ja, der er. Det er slikkepinde. I maler altså heller ikke mere slik. Og jeg tror, det er slik til den næste. Det tror jeg også. Ja, den er også fint. Så. Nå. Vi kigger lige, hvad der er. Så. Nejlak og parfumer. Jeg vil jo have den der sølv. Prøv at se, det var den der parfume, jeg købte, vi var på vej herover. Den dufter så godt. Prøv at se, Thomas, er det ikke også den der, der kan dufte godt? Den er ikke noget større end den her. Ej, du skal kigge sådan en taske. Jo, den er noget større end den der i, ikke? Ja. Snyd. Så det er bare sådan en lille ende og... Ej, nu sejler vi. Kan I mærke, hvordan det hopper og gynger? Nå, skal vi gå lidt ud og sætte os i sted? Kom, Malafia. Kan jeg lige sige hej, hej? Hej, ja, tak for det. Så kom vi ud fra shoppen af. Og hvad fik I købt i shoppen? I fik købt store is. Og den store taske. Hvad hedder de store is der? Det er det der vaffelis. Prøv at se, Emil, hvor stor den er. Det var Sofia, der fandt den til os. Åh, oh my. Det var altså godt fundet. Ikke? Og jeg fik overtalt far til at købe nogle solbriller til sig selv, ikke? For nu har far fået smidt nummer to på solbriller væk. Det er ikke så godt. Og far, han er ikke så god til at bruge penge på sig selv, så mor må nogle gange lige sige, nu køber du altså nogle solbriller, far. Eller hvad? Så han også får noget nyt, ikke? Det er jo altid også piger, der får nye ting. Skal jeg tage papiret? Okay, to sekunder. Far, han er altså lige skraldespand. Sådan er det nogle gange at være daddy. Det er et hårdt arbejde. Må vi se de nye solbriller? Ej, de er altså også fede. Var det ikke godt, jeg sagde, at du købte dem, skat? Du skal da ikke. Du skal da også have noget nyt en gang imellem. Ja. Ja, det er stort. Ej. Man kan ikke undvære solbriller. Jeg kan i hvert fald ikke undvære solbriller, når det er varmt. Vi skal vist på kur, når vi kommer hjem, Thomas. Jeg løber højt når jeg kommer hjem. Nu skal vi jo også have lov at hygge os her på vej hjem, og så bliver det hverdag igen, ikke?
så kan vi ikke købe slik og is og gaver hver dag, vel, Pia? Så bliver det hverdag, og Malle skal i skole i morgen. Og Nadia, Brian og Holly kommer i dag med vores hund Carla. Så det er dejligt at se Carla igen. Og så tror jeg, at vi skal lave pas til Carla, så vi kan tage Carla med på ferie næste gang. Man kan få lavet sådan en pas til sin hund. Og hun skal da ikke tro, at hun bliver syg. Og vi skal da også køre Jylland rundt på et tidspunkt, ikke? Og besøge Jylland. Og der er masser af smukke steder i Jylland. Hun skal ikke tro, at hun bliver syg, fordi det gør hun ikke. Nej. Hun bliver bare passet. Men Thomas, du ved jo godt, at Nadia, Brianna og Holly kommer jo. Så jeg ved ikke, hvor meget tid du har til at løbe. Jeg har også hørt, at det skulle være regnvejr, så... Ja, jeg tror ikke, du skal vende med det. Nå, Pia, kan I lige sige hej, hej? Hej, hej. Tak for det, man. Jeg skal lige sige noget. Var hun ikke sød hen, Mathilde, vi mødte? Jo. Der er kommet så mange søde abonnenter eller fans hen og fået taget billede med Maja Sofia her på færgen. Der har også været en sød dreng henne, ikke? Mm. Og vi bliver bare så glade og overraskede, når I kommer, så I er velkommen til at komme og sige hej, hvis I ser os. Nå, men nu er vi i hvert fald på vej hjem. Så hej, hej. Hej. Tak, tak, tak.